Hej og velkommen til endnu en video her på Fnukis Verden, og det er jo mig der er, er, er Fnuki. Og øh, nu vil jeg lige vise dig hvad jeg har været i gang med nu her det sidste lang stykke tid. Godt nok ikke på øh, det, det map som jeg har lavet video på tidligere, men det her det var et map jeg egentlig ville have gjort noget af, øh, sådan at jeg bygget lidt privat også. Fordi jeg så blev lidt træt af, og hvad kan man sige plane ud. Så nu vil jeg prøve at se, om jeg kan bygge noget eller få noget ud af landskabet. Så det vil jeg lige prøve at tage dig med på en oplevelsestur. Det her det er så godt nok ikke noget, der er helt færdigt endnu, men så kan du se det arbejde, jeg har lavet. Det var så godt nok her, jeg sluttede, men her der starter vi så. Altså der er jo så mange steder, jeg skal have gjort færdig. Men her der kan man jo så se, at der jo så er bjerge og det så månen op, fordi det er nat. Og desværre så kan man ikke tage dyrene fra, medmindre man eventuelt har en lille lokal server, eller man har en server, hvor man kan pille dyrene fra. Men det må man så lade leve med. Men her, der har jeg ikke rigtig nogen planer om endnu, fordi det er noget, det skal jeg have på senere hen, hvad jeg så skal lave her. Men så går vi så i de her store bjerge her. Ja, det er sådan nogle lydeffekter, det skulle være. Så fandt jeg faktisk ud af, at, at, at man faktisk havde nogle roser. De er jo i to år, Så det er jo så. Det er jo sådan, noget, jeg sådan lige har sat på nu her, for jeg tænkte på, når jeg så kunne lige skal godt blive brugt til noget jo. Og jo, de vokser sgu da pænt nok. Okay, kun... Nej, men det er bare fordi, jeg har taget de her linealer eller hvad fanden det her herovre. Vines. Uh, men uh, det, det kommer vi også over til at kigge på. Og... Um, nu kan, jeg, nu kan jeg utrolig godt lide de her hvide sten her. Altså godt nok med, det her, med, med, med den her teksterpak. Man kan se, at det ser utrolig smukt ud. Ja, altså, så har man så de her med. Altså, det er jo så også nogle ting, man så lige kan have rettet også. Men det er jo så også en del af landskabet. Men øh, jeg har i hvert fald lavet en del. I hvert fald. Jeg har i hvert fald taget et pænt stykke tid for at lave det, som jeg har lavet indtil videre. Så det skal vi lige prøve at se på her, der mangler stadigvæk masser af arbejde. For jeg har stadigvæk ikke rigtig nogen idéer. Så har jeg så min udkigshalløj herude. Her kan man se solen gå op. Det ser også ganske fredfyldt og smukt ud. Ah, hvor beautiful. Og så det her herovre, det er også noget, noget nyt noget, jeg også lige har lavet nu her. Øh, samme dag som jeg optog den her video også. Der, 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 den gang er så ikke færdig endnu fordi den har jeg faktisk planer om, at den skal gå ind i midten af bjerget, og så skal den gå ud. Det er sådan komme ud over det andet bjerg. Og så er den så måneder ud i det, hvor vi så startede. Men så vil, jeg, så, vil jeg, så vil jeg så heller ikke herovre, fordi planen er ellers, at jeg vil have gjort det sådan med helt kortet. Også, så altså, nu er det jo så kun lige det hjørne hernede også, som jeg lige er i gang med, men der kan man så dog ikke se så meget, men altså planen er i hvert fald, at jeg vil prøve at have lavet det hele med lige bjergområdet hernede, så smukt det nu gange kan lade sig gøre. Men det er jo, det er jo i hvert fald ikke færdigt endnu, så det skal jeg have til at gå ud herover. skal jeg have til at gå ud herover omkring, hvad jeg lige kan få det til at passe med. Jeg vil sige, at her der er der jo ikke så meget bjerg, der skulle vel nok være... Jo, jeg skulle få det til at passe, så det kan komme, komme ud derhen hvor man så går herhen, og det, og det så går igennem, og det så kommer til at gå ned med en trap herhen, øh, sådan så det kommer til at passe, og så ved jeg så ikke, hvad jeg ellers mere skal have gjort. Øh, men øh, det er jo så noget, jeg så lige finder ud af, fordi det her er også rimelig nyt for mig, for normalt så kribler jeg fingrene bare for at jævne det bjerg, så det passer til vandhøjden hernede. Men øh, det er jeg sådan langsomt lidt stoppet med, fordi det virker også lidt kedeligt også i længden. også. Men øhm, så går vi så, øhm, så skal vi så videre ned her. Ja, der er så ikke nogen vinduer her, fordi nu går vi igen bjerget. Brænder passet, eller hvad man nu skal sige. Og så kan vi også kigge ud her også. Der er selvfølgelig også kun bjerg. Her, altså jeg har så også taget synslængden i smule ned også, for jeg synes, det, det lækker lidt en gang imellem. Men øh, det er også fordi, at øh, den bruger jo også meget CPU-kraft, eller den bruger sikkert nok også øh, meget RAM også, øh, det her, øh, altså, altså, RAM også det her Minecraft her, så... Men øh, jeg synes i hvert fald, det kører ganske ud mærke, når jeg piller så meget grafik fra, jeg kan. Og her der har vi så min øh, lille udsigtshaløj, som jeg så lige fandt på. Egentlig så havde jeg planlagt, at jeg ville have lavet noget ned i det, men det har jeg jo, det har jeg jo her han jo. Og her havde jeg også planer om, at jeg skulle have lavet et eller andet, men det skal jeg lige prøve at have set af. Eller også så skal jeg bare lige have sat nogle bænke. Men øh, ja, der er i hvert fald noget pænt langt i, øh, indtil videre i hvert fald. Det har jeg i hvert fald også taget et pænt stykke tid. For jeg har ingen mål eller har nogen idéer med, hvordan det kommer til at se ud. Men det sværeste, det har nok været at få de her nedgang her til at passe ordentligt. Fordi det er jeg ikke lige så hammergod til. Og så kommer vi ned til også en af mine oplevelsesområder også. Hvor jeg har fået træerne til at vokse, selvom de vokser lidt mærkeligt, mærkeligt en gang imellem. Men her der har jeg også plantet blomster og lidt forskellige træer. Så når det præsenterer, det er et underligt... Nå ja, det er jo kun firkanter. Den skulle så symbolisere den gode gren. Men øhm, ja, her der har jeg så øh, min, lille svø min lille swimmingpool, Hvor jeg har brugt noget øh, guld over Og så har jeg brugt noget andet, sådan en andet blåt sten. For jeg synes det passede meget fint. Så at øh, det synes jeg da faktisk selv, det blev faktisk temmelig godt. Og... Øh, Altså, det vil så også sige, at den område, vi så kommer hen i til, der har jeg jo så gjort det, at jeg så har dækket græs over det, fordi der gik ned i mange flere lag, og for at det så skulle kunne komme til at passe, så har jeg så valgt en bestemt højde, og så har jeg så brugt tiden på at proppe mere græs, eller sådan lagt et nyt lag, sådan, så det er jævnt over det hele. Og det her år, det er jeg så ikke lige helt færdig med endnu, men jeg regner med også med, at jeg skal bygge videre herude af. Men nu får jeg lige se, hvordan det lige kommer til at gå, fordi nu har jeg alligevel brugt det meste af en uge på det her. For også lige se, hvordan det lige kommer til at passe og sådan noget der. Og jeg har jo så stadigvæk ikke nogen idé om, hvordan det så kommer til at være færdigt. For jeg har planer om, at jeg længere op på mappet skal have lavet noget med nogle redstones, med, med sådan en vogn, der kører rundt. Det har jeg også planer om, at jeg skal have gjort. Så kan vi lige prøve at se poolen herfra. Det ser der faktisk rimelig smukt ud. Og jeg har jo simpelthen kun simpelthen bare brugt selve fantasien. Og jeg må sige, at jeg prøver også lige at skifte tilbage til, øh, til standard textures. Og okay, for hvor ser det grimt ud. Men jeg har bare et lige bit, jeg har bare et bit problem. De her dark oak samplings, de vil altså ikke vokse, men det har alle de andre træer. Som må, måske virker de her ikke. Fordi de har fået masser af regn og alt det der. Men, øh, men de bliver nok til træ med tiden. Og så, øh, ja det, er lidt, det tager vi lige om lidt. Og så, øh, det er så det område vi så går på her, der så gik ned i mange flere lag. Hvor jeg så bare valgte, jamen så skal det bare være det her lag, og så har jeg ellers lavet stierne i det her lag. Også, men der skal jeg også lige have sået lidt, øh, noget træ og noget blomster og noget værk, sådan, så det også ser rimelig hyggeligt ud. Og så, og så det her ned havde jeg lige en smule problemer med, for lige at få stien til at passe, uden at man flytter for meget af alt det her. Men eller øh, ellers så har jeg også planer om, at eller øh, ellers så skulle jeg gøre det, at den går ned under jorden, og den så kommer ud et eller andet sted, eller går igennem det bjerg der, eller, et eller andet. så altså, det skal jeg lige prøve at finde ud af, fordi det, det tror jeg næsten, skal have jorden, med at det her, det så kommer ned, går ned under jorden, og kommer ud herom, hvor den så kommer ud i en eller anden form for tunnel, enten hvor jeg går ind i bjerget her, og går og, øh, og vender 90 grader, og går ud, så den kommer ud på den anden side. Men det skal jeg lige prøve at se på, for det tager alligevel et pænt stykke tid. Så at, øh, der synes jeg da faktisk selv, men jeg kan også lige prøve at selv se her, hvad det er, jeg har gjort. Kan du også se her. Det er jo faktisk hele uh, helt det her nede, <tøk> som, uh, jeg, so, so, som jeg egentlig også rigtig, som jeg sådan set egentlig havde planlagt, at uh, skulle være til land, fordi det kan du se, det, det her lagt sti. Men så synes jeg ikke rigtigt, at det kom til at passe med noget eller noget som helst. Så derfor valgte jeg simpelthen bare at lægge det over, og så bare lå det være som det var. Og jeg synes, at det selv resultatet blev da også meget godt. Hvis jeg sådan set skal sige med alle mening, fordi normalt så plejer jeg altså ikke at, hvad kan man sige, lave sådan noget, så så noget som det her. Det må jeg indrømme, Så jeg er faktisk ret fascineret af mig selv. Det her, det har jeg ikke haft noget med at gøre, så det vil jeg ikke have skyld for. Men det er faktisk også en sådan slags øh, oplevelseshule, jeg bare har tænkt på bare at lade være. Fordi at jeg har jeg havde tænkt på, at når det her map her var færdigt, når jeg sådan var færdig med at bygge det og alt det der, så havde jeg faktisk en idé om, at jeg på en eller anden måde ville, skulle, øh, ville lægge den op et eller andet sted, så folk, øh, så folk eventuelt kunne downloade det. Nå, så, så ville den ikke længere, men det kunne jeg jo så gøre den jo til at, være, til at gøre den en smule længere. Fordi at så, så kunne folk kunne downloade det her map fx ikke, hvis det skulle være, eller, eller sådan noget. Der. Men altså nu får jeg se, om jeg overhovedet nogensinde når, når blev fattig med det. Men jeg vil sige lige for tiden, jamen der bruger jeg alligevel en del timer om dagen på, at jeg sådan går og, og går rundt på map og tænker, jamen, hvad kan jeg nu lave, ikke og hvad kunne eventuelt se godt ud, og sådan noget der. Men øh, det var i hvert fald, hvad jeg har nået indtil videre. så øh, det Men ellers så tror jeg bare øh, i næste Minecraft-video, at jeg så viser, hvor langt jeg så har nået med det her. Hvad jeg så eventuelt har bygget nyt, eller hvad jeg er blevet færdig med, eller sådan noget der. Eller hvis de her overhovedet er vokset op. Men øh, det skal i hvert fald nok blive spændende at se, hvor meget øh, længere jeg faktisk kommer med det her. Men øh, jeg håber da i hvert fald, at... Øh, du har kunnet lide det jeg har lavet indtil videre, fordi sådan noget her har du i hvert fald aldrig set meget lave før. Så jeg synes selv det ser ret flot ud. Dog kunne der jo sikkert nok laves nogle små ændringer, jeg aner bare ikke hvad, men det er noget jeg finder ud af længe han er. De, de, de her de ser altså lidt for overdrevet fede Det ser da ret sejt ud, det er altså et ret sejt Texas Pack. Det her, altså det må jeg så nok indrømme. Og der er også link til den ned i selve beskrivelsen, hvis du også kunne sætte der og savle fuldstændig over, hvor smukt det er. Så kan du så downloade den. Men jeg vil da i hvert fald sige rigtig, rigtig mange tak for, at uh, du har valgt at kigge med. Og så uh, er det jo sådan set kun tilbage at sige på gensyn i næste video, når jeg så lige har bygget en smule længere om. Men hvornår den næste Minecraft-video kommer, det ved jeg så ikke, for jeg synes heller ikke, at jeg vil spamme min kanal for meget med selv Minecraft, for ellers så har jeg jo til sidst ikke noget at vise. Så <coughs> det kommer så lige en gang imellem. Men i hvert fald rigtig mange tak for, at du har valgt at kigge med, og på gensyn i næste video. Hej!